Det er dejligt at være her i Kentrum for begivenhedens gang. Det er noget, vi kan lide med kunstnere. Så kommer man jo ikke bare for at blive væk. Det har ledelsen også understreget. Telefonen sagde, nu er ikke noget med bare at komme om for at blive væk. Må gerne have noget med, så vi kan bruge til noget. Det synes jeg lige så godt, vi kan få overstået. Nå ja, nu ikke det kunne blive Hans Hinters her. Og der vil jeg da gerne sige til ledelsens forsvar, at de har forsøgt. Ikke mindst, da de fandt ud af segmentet. Så kan jeg også godt sige, at når nu ikke det kunne blive Hansi, hvorfor kunne det så ikke, hvorfor valgte man så ikke en fra sportens verden, som oven i købet også er gået ind i politik? Nu har altså tilføjet en parentes. Hvis det ikke kan lade sig gøre, så eventuelt til noget. Og så kan man køre rundt i ring, mens tvivlen mæver mig helt ind til benet. Man venter, men der sker ingenting. Du kender garanteret fænomenet. Kærligheden overvinder alt. Og så en dag, så står hun bare der, og ingenting kan undgå hendes øjne. Jeg gætter på, det er sådan, det må være. Man ender med at æde sine løgne. Og svine, hun kræver sin ret. Den klammer stikker hæl med benene. For kærligheden overvinder alt. Overvinder hele natten lang. Uovervind mig bag for allersidste gang.